I næste afsnit af Anne-Vibeke Rejser, der tager dig med til Azorerne, en smuk portugisisk ø i Atlanterhavet. Rent faktisk er Azorerne flere øer. Det er en øgruppe bestående af 9 vulkanske øer langt ude i Atlanterhavet. Der er 1.400 km til Portugals hovedstad Lissabon og næsten 2.000 km til Canada. I programmet rejser vi rundt på den største og mest kendte ø, São Miguel, med udgangspunkt i den historiske og smukke hovedby Ponta Delgada, som har en imponerende historie, der oser af en kombination af eventyr fra kolonitiden og hvalfanger i et livligt havnemiljø. Byen er et perfekt udgangspunkt for alle de oplevelser, der er på resten af øen. Vi skal hele øen rundt, besøge vulkankrater, vandfald på vandretur og en tur på havet for at finde hvaler. Azorerne er kendt for et vidunderligt klima fra forår til efterår, og derfor helt perfekt til charterferie, hvor du både kan slappe af og tanke batterierne op, men også et hjælp til uforglemmelige naturoplevelser og til dig, der gerne vil være aktiv. Glæd dig til Anne-Vibeke Rejser her på kanalen.